Hej, vi er på Medieholdet her i Musicalugen på Flemming Efterskole. Og det er os, der holder jer opdateret på Facebook, Snapchat, Instagram og hjemmesiden. Og det vi primært går og laver her i ugen, det er, at vi går og tager billeder, og så laver vi de her små videoklip, som I kan se på de sociale medier. Og i slutningen af ugen filmer vi hele forestillingen, og vi synes, det er fedt at få den her mulighed. Og vi håber, I vil følge med på de sociale medier.